Så bliver det start nummer 6, Daniel Casso Jacobsen og Clara. Start nummer 7, Camilla Thomsen med Højbue Speranzus. Kom med på banen. Derefter bliver det start nummer 8, Ida Krogfeldt. Peter Mertz med Leigons Ustinova sluttede med 0 fejl i tiden 62,78, og de kan afhænge af Rosette sekretariatet.